I denne video viser vi, hvordan du automatisk arkiverer e-mails i Microsoft Dynamics NAV. Lige nu står jeg på forsiden af Microsoft Dynamics NAV. Jeg klikker på kontakter, og jeg klikker på Google. Her angiver jeg så deres domæne, som her hedder gmail.com. Havde kontakten hed Softhuset, havde jeg skrevet softhuset.dk. Under handlinger har jeg nu fået et nyt menupunkt, som det hedder e-mail integration. Så jeg klikker på hent e-mails, og så står det lige at synkronisere. Sådan. Under e-mails har jeg nu samlet alle mails, som er sendt fra domænet, som vi skrev før, over til Softhuset. Men også mails, der er sendt fra Softhuset over til domænet. Jeg kan åbne mails herfra. Her har vi en mail fra salgschef Johansen, som der godt vil bestille 4 stole. Jeg kan sågar åbne mailen i Outlook og besvare salgschef Johansen med, at medarbejderen han har sendt e-mailen til er syg, men at jeg skal tage mig af den hurtigst muligt. Luk. OK. Jeg kan også klikke direkte ind på salgschef Johansen, og så er det udelukkende hans mail, som er samlet her. I min opgaveliste i navn har jeg nu samlet alle mails fra de kontakter, hvorpå at vi har angivet et domæne. Under handlinger har jeg samme mail fra salgschef Johansen, som der stadigvæk ønsker sig de 4 stole. Og fordi at jeg nu har besvaret hans mail, vælger jeg at sætte den som afsluttet. Så herover har vi fået et flueben, som der siger, at den er lukket. Jeg klikker OK, og så er den fjernet fra min opgaveliste. Jeg klikker tilbage på kontakter, og ind på Google. Hvis du har inddelt dine kunder efter ABC-princippet, har du mulighed for at opsætte forskellige svartider på de forskellige kategorier. For eksempel, at alle dine A-kunder skal besvares inden for maksimalt 2 timer. Og så videre med dine B-kunder inden for 4 timer, og C-kunder, det kunne være 5 timer. Ude i min opgaveliste sørger modulet selv for at sætte de mails øverst, som der skal besvares ud fra de kriterier, som vi netop har opsat. Ønsker jeg at arkivere e-mails fra f.eks. min revisor, er det ikke sikkert, at alle navbrugere skal have adgang til at se disse mails. Op under handlinger vælger jeg nu privatindstillinger. Her har jeg angivet, at det udelukkende er navbrugeren, som der hedder RNI, som der kan se disse mails. Havde jeg ikke skrevet noget her, havde alle navbrugere mulighed for at se mails fra denne kontakt. Ønsker du mere info om e-mail-integration til NAV, er du velkommen til at sende os en e-mail på info@softhuset.dk eller ringe 70 23 34 34.